nordisk film har levet aldeles utmerket i mange år på fenomenet Olsenbanden, som er blitt dansk films gigantiske gullgruve. Erik Balling, direktør og regissør, står bak idé og manus, sammen med filmarkitekten Henning Bas. Vi spurte ham om hemmeligheten bak succesen. Jeg tror, at hemmeligheden ligger i, at folk kan genkende sig selv i, de personer, i Olsenbandens personer. At de har sådan set de samme, de har de samme problemer, som almindelige mennesker har, og de har de samme frustrerede ønsker, som almindelige mennesker har. Og så i mange af de ting, de laver, det er noget, der næsten kan lade sig gøre. Altså, vi opererer på grænsen mellem eventyr og virkelighed. Nu lager dere to Olsenbanden-filmer på rad, og så slutter dere. Hvorfor lader dere Olsenbanden afgå med døden? De afgår heller ikke med døden, men vi kan ikke blive ved. Altså nu er det, når vi laver den. Når vi er færdige, har vi lavet 13 film på, 14 år. Og det er, det bliver sværere og sværere. Ikke alene bliver det sværere at, at finde på. Men de stiller også større krav teknisk. Fordi vi vil jo helst holde op med flade vejene. Så vi vil nødigt ende med at lave ind på renommeet. Aktionen starter i morgen kl. 11.45. Hvad skal vi bruge? Vi skal bruge en paraply, et julelys, et eksemplar af Land og Folk og en gammel ost. En ekstra lageret fra ostermesteren, der smager dejligt med fedt og tyk. De kalder den gamle Olsen. Har du hørt det engang? Gamle Olsen, du skal få en ost opkaldt. Så er det godt. Lykke af det pjat, kom så. Hej nu. Høj, kan så komme ud, dit svin. Nul, ud i gården, møgdyr.